du havde to gange nu, eller hvad? Kan du se den anden? Jeg kan ikke se, at man kan skyde på mig, så jeg kan ikke lige... Han sad i en busk. Jeg kan godt se ham dernede. Han kommer op imod os nu. Ja, han døde. Bare instant til død. Men vi har altså også noget, hvad der hedder, nurse for os. Det lyder langt væk. Det er faktisk to. Syg. Der ligger bare en med en sniper helt over på den anden side, tror jeg. De andre er sådan. Og han kommer ned mod. Der er en her bagved en Jeg er i krig her. Med ham sniperen. Kan du finde ham? Han er lige op over os. Der er en lige op over os. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg skal gå ind. Var det ham oppe på bakken, du fik, eller hvad? Jeg kan løbe ud og lure. Du kan høre, om der er. Nå. Du fandt ham.